De vigtigste ting for mig, det er humor, respekt og ærlighed. En god dag for mig, det er, når det er, at jeg går hjem og så siger, jeg har haft nogle gode oplevelser. Jeg kan ikke gå fra noget, som jeg selv synes er halvskidt. Det skal sgu være i orden. Det er rigtig, rigtig trist at skulle sige farvel til så mange medarbejdere. Det er medarbejdere, som for manges vedkommende har været der både 5, 10, 15, 17 år. Det gør selvfølgelig ondt at skulle sige farvel til medarbejdere, som i den grad har bakket både mig og vores virksomhed op. Det er jo medarbejdernes fortjeneste, at vi nåede det til, hvor vi nåede, helt sikkert. Når jeg ser på medarbejderne hos Orifarm, så ser jeg medarbejdere, som er meget ambitiøse, som er meget fleksible i forhold til den virksomhed, som vi har. Jeg ser nogle medarbejdere, som er meget dedikerede til opgaven, som forstår vigtigheden af at kunne arbejde sammen, forstår vigtigheden af, at vi er ikke individuelle, men det er sammen, at man bliver stærke. En af de værdier, vi bygger den her virksomhed på, er ansvarlighed. Og det medfører jo, at de medarbejdere, som er ansat her, har en større grad af ansvarlighed over for hinanden. De tager sig af hinanden, de bakker op om hinanden og er der for hinanden. Jeg vil sige, at Orifarms medarbejdere er loyale, de er pligtopfyldende, og så er de rigtig gode kolleger. Det vigtigste for mig, det er at være glad, når vi møder på arbejde og have udfordringer. Altså gode kollegaer, det betyder rigtig meget på ens arbejdsplads. Med den hast, vi laver om på tingene, og har gjort det igennem årene, og fortsat gør det, også i den situation, vi er inde i lige nu, der er medarbejderne bare med. Jeg oplever medarbejdere, som er klar på forandring, og de ved, at det er en del af det at drive en virksomhed. Vi ændrer konstant de procedurer, vi har i vores produktion. Og jeg oplever medarbejdere, som byder ind. De er med til at lave forandringerne, og de er med til at implementere dem også. Jeg oplever også meget konkret, at medarbejderne er fleksible hos Orifarm. De er meget fleksible i forhold til udsving i vores behov. Dermed er de meget fleksible til at arbejde over. De er meget fleksible til at indføre aftenhold. De er meget fleksible til at arbejde lørdag og arbejde søndag. Og de ved, at de er kernen i at få forretningen til at fungere. I en situation, hvor vi faktisk er ved at lukke ned for produktion og for lagerne her, så er de stadigvæk omstillingsparate. Vi har stadigvæk overarbejde til hverdag og i weekenden. Men stadigvæk så byder de ind. Så det er meget motiverede medarbejdere på den front, og fortsat meget loyale medarbejdere over for vores virksomhed. Jeg kan rigtig godt lide nye udfordringer, og også blive kastet ud i nogle ting, som man måske ikke lige har helt, styr på, men lærer det. Det vigtigste for mig, det er, at jeg kan få lov at lave rigtig mange forskellige ting. Lageret hos Orifarm er en af livsnerverne. Lageret er meget, meget velorganiseret. Det er et meget, meget pænt lager, vi har. Og det er det, og det skal det være, fordi vi har med medicinske produkter at gøre. Det er et rart sted at være på lageret. Det er nogle rigtig dygtige medarbejdere, vi har på vores lager. Kvæg deres omhyggelighed og deres omgængelighed med produkterne, og kvæg deres store indsigt i vores IT-systemer. Fejl begået i vores varemodtagelser og på vores lager vil være fejl, som gennemsyrer resten af vores flow. Så derfor er det helt afgørende, at vores medarbejdere på lagerne er velorganiseret og har styr på tingene. Det er en fornøjelse at komme ned til lageret med opgaver. Man har en fornemmelse af og en oplevelse af, at medarbejderne på lagerne står klar og gerne vil have opgaver. Det er vores kvalitetsafdeling, når de kommer med ting og sager, som lager skal løse. Det er vores salgsafdeling, når de kommer med ordre til lagerne. Der er altid velvillighed til at tage imod opgaverne og få leveret varerne, enten varerne ind til vores produktion eller varerne ud til vores kunder. Jeg kan bedst lide, hvis man har haft travlt, og så har ved at bruge sine hjerner og sin energi har kunnet nå det, man skulle alligevel. Det er en god dag for mig, når vi kan lave sjov med hinanden og sige tingene, som man mener det, og ikke tage det for nært. Kvalitet hos Orifarm er grundpillen. Har vi ikke kvalitet i vores produkter, falder vores troværdighed. Så virksomheden den står og falder med vores troværdighed omkring vores produkter. Jeg oplever medarbejdere i vores kvalitetsafdelinger som værende meget ambitiøse, som værende veluddannede i det, de foretager sig. Jeg oplever vores kvalitetsmedarbejdere som meget dedikerede til opgaven, og som medarbejdere, som forstår vigtigheden af den position, de er sat i her hos Orifarm. Så medarbejderne er som sagt meget dedikerede og meget dygtige til at forstå sammenhængen i virksomheden. Sammenhængen ud mod lagerne, sammenhængen ud mod produktionen, sådan så at vi får et godt samarbejde omkring at løfte vores
kvalitet. Jeg synes, vi hos Orø Farm kan være rigtig stolte af den kvalitetsafdeling, vi har, fordi de har om nogen været med til at bygge troværdigheden op omkring Orø Farm som virksomhed. Selvfølgelig blev medarbejderne slået meget ud, da de fik beskeden om, at vi skulle lukke. Men efter få uger var vi faktisk tilbage på det niveau, vi havde før. Og det er også det, vi så har ligget på de sidste mange måneder. Så det siger jo noget om de menneskelige kvaliteter og den ansvarlighed, der ligger hos vores medarbejdere. Det er virkelig super dygtige medarbejdere hele vejen rundt.